Og velkommen til endnu en episode med mig og Lukas Lygtedyrk 531. Og mit navn, det er bare grimt. Prøv at se mit grimme navn. Det er så fucking grimt. Ja, så grimt. Mit er bare fucking sejt. Man kan zoome ind, mens man har F5 på. hvad fanden er nu, jeg har sat det til? Fuck. Nå, vi skal ned og sove. Lige på begge vores hoveder. Vi skal ned og sove. Ja. Okay, nu skal jeg nu gøre baglæns. Og så går jeg lige ned og sover. Kak. Lol. Okay, det er svært at styre det her. Op. Så ned og sove. Nej, jeg skal vende den her vej. Så er det ned og sove. Det kan man ikke. Jo, man kan så. Nu får man svært. Nå. Vi har stadig alle de her ressourcer siden sidst. Vi har ikke rigtig gjort noget siden sidst. Nej. Udover jeg lige har gjort lagt nogle ting klar til den her episode. Vi skal til at lave maskiner, og vi har lavet den der farm derovre. Hvordan zombie er ved at brænde. Nå. Først og fremmest, så skal vi lige vise, hvordan man får sticky resin. Eller hvordan man får rubber. Det får du ud af sticky resin. Ved at smelte sticky resin eller extract sticky resin. Jeg viser jer fordelen ved extract det, men jeg viser jer lige, hvordan man får det først. Vi skal lige have lidt træ. Sådan. Markus. Hvad? Vi er ikke med sand. Nej, sandet det bliver jo selv, produceret, Lukas. Så finder du så Rarity her, dem finder du mest i din sum, så laver du sådan en tree tab her, og så højreklikker du på. Lad være med at højreklikke to gange på den, fordi så kan det være, at den ikke kommer tilbage igen. Den vokser lige så stille igen. Det er ikke altid, det er kun er to gange. Prøv at klikke på en to gange. Lol. Ja, så får en. Du kan gøre det igen for mig. Ja, men det kunne man også, men så forsvinder jamen, den helt. Jamen, den er ikke forsvundet for mig. Nå, det er en bug. Men den er forsvundet helt, den der. Oh my god, Markus. Åh, men så får man sådan her. Så går man bare rundt. Zumga. Kan ikke nå den derop. Skal lige have sådan en her. Så kan du ikke nå den her? Har du set den her? Nå, det var ikke den jeg talte om. Okay. Men aldrig højreklik to gange på den. Det er i hvert fald nederen at gøre. Nå, men jeg har noget rubber, som vi kan starte på. Jeg tror, jeg smelter 5 stykker mere. Den har sat koblet her midt i hele. Det var mig, fordi jeg kunne ikke nå den stikke resten, der var helt oppe. Så tager du det ikke væk igen? Nej, du får, jeg kunne komme op og nå den. Nå, men vi skal altså have smidt noget der koblet væk, eller bare gjort et eller andet med det. Jeg går i gang med at craft noget af det her. Vi kan bruge det til et eller andet. Vi kan bruge det til. Nej, kan man ikke masserere. Hvad sker der, hvis man masserer sand? Så får du kobbel, tror jeg. Nej, det er det omvendte. Og så jeg tror ikke, du kan masserere sand. Nej, vel? Jeg sidder og kigger på, hvad du laver. Nu laver du en batteri. Ja. Jeg skal bruge noget. Og lige før, der er du kabler. Ja. Prøv lige lave den her nede, så jeg kan se, hvad det er, du laver. Og ja, sekunder. Jeg skal lige have noget jern. Nu vil du have 8 reinforced iron, så du vil putte herop. Hvis jeg har ret. Jeg skal faktisk have 8 nu, ja. Der ligger bare lige oveni. Ja, jeg skal lige smelte noget mere. Den smelter bare lige igen. Det. Og så giver det hvad? Refined iron. Ja. Eller iron. Refined. Hvad man godt vil kalde det. Refined iron. Og det skal jeg bruge i en recipe til et circuit. Som vi skal bruge lidt senere. Men jeg skal lige bruge nogle flere kabler. Rubber copper cable hedder det. Ja. Så gør man sådan der, sådan der, og så den der i midten. Så får du et electric circuit. Så har vi de her to ting. Den der skal bruge til det skinne. Og jeg skal faktisk bruge 3 mere. Du har lige smeltet noget her, Markus. Jamen, du har tænkt om. Ja, men jeg skal bruge 3 mere. Hvorfor det? Så bruger også til generatoren. Det her, det skal bare blive taget om til, så vi kan lave en masse rater. Du skal jo bruge 8. Ja, 8 refined
Og jeg har en Iron Furnace. Den kommer jeg til at lave en. Du skal jo kun bruge table finder. Jamen jeg skal også bruge til en machine block. Du skal jo ikke bruge machine block, hvis du har en Iron Furnace. Til en macerator. Nå, du sagde kun du lavede generatoren for helvede. Nej, jeg sagde vi skulle bruge det til senere. Så sagde jeg til hvad, så sagde du generatoren. Nå, det kan godt. Det kan vi selv, det kan du selv se tilbage på filmen. Det kan godt passe, men det er jo ikke sådan jeg ville have sagt det. jeg har alt for mange wooden gears på mig. Jeg har også noget ekstra. Zumga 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 zay. Vi stjal lige der meloner fra Jakob. Det er nogen andre der spiller på serveren. Har du lige været på serveren? Har du lige været over ved dem? Nej, jeg stjal bare fra dem. Og jeg glemte at sætte waypoint ved dem. Jeg skulle også bruge det til. For. Sådan er det om en generator. Sådan jeg kan bruge deres condensers. Problemet, du skal ikke tage den ud. Sådan der. Sådan der, det giver en generator. Den kan vi godt bruge. Den bruger man, hvis du putter en slags fuel i, for eksempel kul, charcoal. Ja, alt der kan smelte, eller alt der kan alt brænde. Alt det du kan bruge i en furnace til at brænde som brændevæske. Det putter du i en generator, så putter du maskiner ved siden af, eller putter kabler i maskinen, eller i generatoren og så over til maskinerne. Lukas, så får de strøm. Lukas, det hedder altså bare brænde. Hvad? Det hedder bare brænde. Alt det der kan brænde? Ja. Sand, det kan sgu da brænde. Jamen du sagde brændevæske. Ja, fordi det er jo ikke alt der kan brænde, der kan bruges. For eksempel netherrack, det kan jo brænde. Nå, ja, altså det der kan brænde sin fønnes. Men så er der også brændevæske. Nej, det kaldes brænde. Oh my god. Vil du sige kul, det er brænde? Ja. Det vil jeg kraftedme ikke sige. Tog den lige min sapling? Ja, den gjorde. Den tog lige min sapling? Ja, den gjorde. Den er lige... Hvor tror det er? Idiot. Kan du så give mig min sapling tilbage? Hvis den dropper et æble, så tager den også bare med det samme. Lol, den har engang fundet nogle saplings. Nej, det er fordi saplingsene, de kører tilbage i den her ting og bliver plantet igen. Hvorfor er det lige, du har puttet to furnaces herovre? Det var for at kunne brænde noget kul, charcoal, til fuel. Hvor er det lige, du siger, at de bliver sat hen over ind i den, og så bliver de plantet? Ja. Prøv lige at give den nogle saplings, hvis vi har det. Det har jeg, har ikke nogen i hvert fald. Lad os se, om vi kan lave hoppet. Nej, okay, det kunne vi ikke. Det kan jeg. Ui! Okay. Sådan, så skal vi ned og craft videre. Jeg skulle bare have noget charcoal, tror jeg nok, ja. Det var det, jeg skulle. Wow, jeg lægger lige lidt lige nu. Okay, så skulle det her meget gerne være færdigt, ja. Så kan vi lave en machine block ved at lave ligesom en furnace, bare med refined iron. Så får du en machine block. Så skal vi bruge det her, så skal vi bruge to kobbel. Så skal vi også bruge tre flint, har vi det? Ja, fire. Og det er kun på grund af mig, fordi jeg har været nede af mine. Ja, hold nu. Så får man en macerator. Macerator, den kan vi godt bruge. Så... Hvad var det, jeg tog for meget af? Det var flint. Okay. Så skal vi... Hvor skal vi lave nogle maskiner hen? Laver vi det ikke hernede? Jo, bare grave et eller andet rum. Hvis du lige gider at udvide det sådan... Giv mig din pickaxe. Du kan lige få den der. En fucking stone pickaxe. Tror du ikke, jeg har det i forvejen? Hvorfor brugte du så bare den? Fordi det er jo for langsomt. Så kan jeg hoppe og lave sådan en her. Vi har nok sapphire. Fordi jeg har været nede i mine. Du ved bare lige, hvordan du kan trykke på mine knapper, var. Hva? Huhaha. Hva? Huhaha. I do not understand him. Du kan heller ikke snakke engelsk. Jeg sagde, I do not understand him. Du kan stadig ikke snakke engelsk. Det kan jeg da. Det kan du da ikke. Det kan du da høre. Jeg har sgu da hørt dig snakke engelsk, du får min ordentligt. Fuck dig. Det skal være bedre end dig, ejer. Nej, det er jeg ikke. Nej, det har du så ikke. Måske lidt. Nej. Skal sgu da ikke putte generatoren dernede? Den putter vi der. Bare lige for nu.
No, what det the fuck? er for, at vi kan bruge alle fire sider af den lige for nu. Så kan du også bare bruge dem bag i, ikke også? Altså, nå, men så putter man noget fuel ind i den her. Eller noget brænde ind i den der. Og så får den der power. Vi skal have nogle ores. Så vi kan se lige der, så får den power. Jeg henter lige en halv stack iron, tror jeg. Det bruger virkelig hurtigt brænde. Just so you know. Du skal se, den allerede brændt igennem et kul eller to, eller hvad det er. Jamen, så er den også helt fuld med energi. Skal jeg ud ved det rum her? Ja, vi skal bare grave den her vej, tror jeg. Og så det fede er, når den masserer et år, jeg har puttet en halv stik ind. Så skulle du meget gerne komme en stack iron dust ud. Og en iron dust, det er det svar til en iron ore. Det er fint nok den der vej. Markus, det du sagde, det giver jo ingen mening. En iron dust svarer til en iron ore. Nej, ups. En iron dust, undskyld, den svarer til en iron ingot. Og man får to iron dust for en iron ore. Det var også det, jeg sagde. Ja. Prøv at se, hvor hurtigt den brænder igennem det her strøm. Det er helt vanvittigt. Hvem fanden er det lige, der er sat kobbel her? Er det der ikke kobbel? Der er ikke noget kobbel. Det ligner kobbel for mig. Jamen, der er ikke noget kobbel. Så er sådan ved at tømme den der. Kan vi lige putte nogle torches? Jeg har ikke nogen, jeg kan lige gå op og lave nogen. En ved marble! Yay! Vi er bare så heldige, Lucas. Ja. Yeah. På hvilken måde? Nå, men nu har vi en stack kobbel. Oui. Det er bare dejligt. Udeligt. Som om. Ja. Ej, nu er det lige pludselig for meget. Nu er det for meget strøm, Marcus. Eller for meget af det der. Nu tager jeg altså noget af det her kobler kyler ud i havet. Find noget lava. Jeg ikke på det mere. Find noget lava og smid det i stedet for. Why? Fordi så lægger det ikke serveren. Og du ved godt, hvad for en lorte server vi har, Lucas. Ja. Men den lægger fandme ikke. Det er dejligt. 1 gigabyte RAM. Yes. Fuck, det er godt. Faktisk mindre end 1 gigabyte RAM. Ja. Det er 24 megabyte mindre. Ikke 24? Jo. Hvad er det? Ellers 12. 24 eller 12. Det var i hvert fald bare 1000 megabyte. Fuck! Jeg skal ikke dø nu. Jeg skal ikke dø nu. Jeg har lige glemt, det var nat. Og at den ikke var på peaceful. Ned og sov. Ned og sov. Lige nu. Ned og sov. Lad nu være med at få dem tættere på os. Gå ned og sov. Der er en creeper. Jeg vil helst ikke have, den kommer imens vi... til at sove i dine ting. Der kommer en creeper efter dig. Så dræb den dog, hvis det er mig, der er aggro. Åh, jeg troede lige, den sprang i luften der. Fuck, der kommer en skeleton. Der kommer... Ah, creepy! Shit. Hvor fuck blev den af? What? Den er i ringen, den er i ringen. Ah! Den kan skyde mig. Det var lidt creepy, det der. Den forsvandt bare, så bliver der ved med at komme sådan en pil ud af væggen. Prøv lige vand. Mit svært gik lige i stykker, og nu fik jeg det lige tilbage i hånden. Det er en bug i den her version. What the fuck? Og så går jeg ind i min inventory, og så står jeg med det andet svært lige i hånden. Ja, det er sådan meget... Slå du lige mig? Slå du lige mig? Det var ikke mig. Slå af, Marcus, det var en skeleton. Jeg så det, jeg dræbte den. Jeg dræbte skeletonen. Åh, oh, du er ikke engang med mig. Jeg er i gang med at booste den her. Tingest. Så vi kan få lidt flere saplings. Søveren ikke lækker. Hvad? Jeg smider alt det i lava, okay? Ja. Du får lige et kul at fodre på, du får to. Så er der masser af træ herovre, den lige kan tage. Hvad er der galt med dig, Lucas? Ikke noget. Der er ikke noget galt. Hej, Mr. Creeper. Kan du lide mig? Nej, det tror jeg ikke, den kan. Altså... Jo, du kan så... Åh, fuck. Jo, du kan så... Skal du tøve mig? Ja, der skal du vist. Lucas, hvad sker der for dig? Det begynder at lagge lige pludselig. Jeg ved ikke, min computer lige igen. Der er min computer, hvad sker der? Jeg har heller ikke noget åbent, sådan særligt.
begynder bare lige pludselig at lag. Gider du godt vokse af træ? Det træ gider ikke vokse. Åh, vi har nok gunpowder til at lave TNT. Jamen, det skal vi ikke bruge. Jo. Til hvad? Ja, til at lære en creeper, hvor ondt det gør. Du vil dræbe en creeper med TNT, som der lavede den selv. Ja. Det er simpelthen den bedste. Hej, Mr. Skelle. Åh, fuck, du skal ikke slå mig. Jeg vil bare gerne give dig et kram. Fucking idiot. Han er mærkelig. Jeg så din blog i dag. Eller jeg så din blog, der du lavede. Ja, den er så OP. Hvad fanden er det ikke lige, du siger i starten? Jamen, det er jo fucking godt. Hvad siger du? Jeg siger, velkommen til min blog. Ej, det er nu mere en update. Det er hvad jeg siger. Loser. Let's play version 1. Let's play ticket version. Ja! Au. Ej, det mener du synes ikke. Stor min far efter mig siger, at jeg skal nå. Single player let's play. Lol, den bliver gennem den også single player. Vi startede klokken 23.08. Fuck, vi har optaget i lang tid. 16 minutter. Ja. Jeg skal altså lige hurtigt ned med mig. Ja. Så så stopper jeg mod, så pauser jeg lige recorden. Men jeg bliver bare ved. Så kan jeg bare sidde og komme lidt videre med det der maskine eller noget. Ved du hvad, det gør jeg faktisk ikke. Jeg står her, sådan alle de kan se ting, at de går igennem pipesne. Det er noget kedeligt. Ja, men de skal jo have et eller andet til at kigge på. Så kan jeg bare spole frem. Så prøv lige, hvis det er nat, okay. Så prøv lige at kigge mig. Jeg skal lige hurtigt ned, jeg skal lige hurtigt finde ud af, hvad der sker. Jeg slukker lige for mig ikke imens. Det var ikke så godt. Bang, dikken, dau, wow. Det er det, min baby siger. Mau, wow, wow, wow. Mit ja. Au, nu slog han mig. Au. Nå, nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal lave. Jo, jeg kan ned og lave en extractor. Hvad sker der for det her? Der er ikke nogen pipes herinde, der er connected, er der? Nej, der dropper bare sand der, jeg forstår det ikke. Det er fucking underligt, der kommer bare sand lige her. En eller anden meget mærkelig grund, og jeg ved ikke, hvad det er. Det er sådan meget underligt. Nå, men nu har vi lidt mere foder. Åh, det er dejligt det her. Prøv at se, hvor tæt på farmen er ved at være fuld af saplings. Prøv den der lille bogmil boost i gaden. Og så får vi også bare meget, meget træ. Nå ja! Prøv at se, hvor meget vi har fået. Vi kan lige smelte det. Vi kan lige sætte noget mere til at smelte. Yes. Sådan der. Så smider vi dem der tilbage. Smider vi dem derind, og den derind. Sådan. Så skal vi tilbage, og så laver vi en extractor. Bam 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 bam. Dalalalalam, dalalalalam. Det går hurtigt det her. Det går simpelthen så hurtigt. Ah! Oh! Fik chok. Det var fandme uprofessionelt, lige skulle skride. Hvor fanden er du henne? Jeg er nede i vores base. Base? Base. Prøv lige at tage dig sammen og kalde det for et hjem. Vi sidder ikke og spiller LOL lige nu eller noget. Eller i WoW. Jeg kan ikke engang huske, hvad stederne de hedder med. Så lang tid siden jeg spillede det. Haha. Jeg har bare en crossbow. Det ved ikke, at vi har ramt 20 minutter, ikke også? Det er godt pas, men vi filmer lige. Jeg laver lige en extractor, og så er vi færdige. Og det skal du gøre i det nederste crafting table, så jeg kan sidde og kigge på. Ja. Banap, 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 banap.
skal lige bruge nogle flere kabler. Jeg har altså virkelig ikke lavet en skid i den her episode. Nej. Jeg har bare kigget på, hvad du har lavet. Ja. Yeah. Jeg er så også den tekniske. Ej, det er du ikke. Ej, det er du ikke. Med redstone, der er det altså mig. Nej, men med sådan noget her, med sådan noget her, der kommer, kan det passe til dig. Men med redstone, der er det altså mig. Nej, computercraft er det dig. Og redstone, der er det også mig. Computercraft. Hey, skal vi egentlig ikke starte på computercraft næste episode, så? Jeg ved bare ikke, hvad vi skal bruge det til lige nu. Nej, det vil jeg heller ikke. Eller et eller andet. Det kunne man, men så skal vi have en base. Hvad fanden kalder du ikke lige det her? Så kan vi bare lave ind. Ja, se nu, kalder, se nu sagde du selv, det var en base. Så skal vi bare lige lave indgang på en anden måde. Jeg synes også, det er lidt træls, at man ikke kan hoppe herinde. Det var dig, der ville have den sådan to høj. Nej, det var bare lige sådan et gemmested her, vi havde. Kan du ikke huske den der nat? Jo, men det var stadig dig, der ville have den to høj. Du kan ikke lave den en højere. Se, iron dust giver en iron ingot. Så prøv lige at lade mig tage den ud. Eller nej, ja. Du har vel ikke lavet den endnu, har du? Hvad for en? Tingen. Nej, jeg er i gang med det. Jeg er i gang med at få alle tingene til den. Så laver vi lige nogle kabler. Nej, nej, nej. Har vi lige nogle kabler igen? Nu skal jeg lige bruge den der. Der. Hov for satan, mand. Hvad laver du? Jeg glemmer altid, at jeg sidder og hører musik. Jeg kommer til at trykke på den. Hele tiden. Nej, jeg skal bruge en til. Okay, jeg skal lige se. Ej, for satan. Lad lige være med det nu. Okay, fuck, nu kommer jeg til at gøre det igen. Der. Prøv det, Lukas. Undskyld, jeg var lige lyst. Jeg er der. Lad være med det der. Jeg slap dog af. Prøv lige at have lidt humor i livet i gang imellem, ikke også? Laver du en extractor? En extractor? Yes. Så skal du bruge 4 sapling, nej, hvad fanden nu det hedder? Tree taps. Det der, det er en electronic circuit, det der, det er en machine block, den laver man ved at lave. Har du ikke lavet den inde i det der crafting table? Hvad for en? Machine blocken. Nej, det er, jeg har sagt, det er ligesom en furnace, bare med refined iron. Oh my god. Og så kommer man sådan der. En der, og så bliver det til en extractor. Og den går vi lige ned og putter på, og så putter man så på her nu. Og så viser vi, hvad den gør. Den her, den gjorde det der, om til iron dust, vi har brug for noget mere. Det er godt pas. Okay, den her, kan man lige se. Du kan sgu da ikke extract stick i resin. Jo, så jo. Får du 3 ud af det. Får man så 3 rubber? Ja, i stedet for 1. Så behøver man heller ikke at brænde det. Nej, det er meget bedre den her. Se, når den her den lige kommer helt op, så slutter vi. Dunk. Dunk, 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 dunk. Sådan. 3 rubber. 3 rubber. Wow. Så nu er det meget nemmere at få det. Nå, ja. Men jeg tror, vi siger farvel for den her gang. Ja, vi siger farvel. Farvel. Prøv at vent. Du er ikke slået det. Nej, jeg zoomer ind på dit ansigt. Kom her. Stå der. Stille dig ved siden af mig. Nå, vi skal have F5. Sådan. F5, mand. Stille dig lige ved siden af mig, så jeg kan se dit hoved. Sådan der. Så siger vi farvel for nu. Ha' det godt derude. Jeg håber, at jeg kommer til at se mere til KFU Gamers. Hej.